Han kom dismounts. Ja. Du har skiftet. Ja. De er mange, mand. Hvad sker der? Der kommer en hel gruppe, mand. Kom væk. Det er lort, jeg har one loss på. Jeg har brugt min one loss, så jeg får dem først igen. Ja, hvad skete der lige før der kom? Var de sammen alle sammen, tror jeg? Jeg ved det ikke. Jeg skal have skiftet over, så jeg ikke har one loss på. Ja. Der var en af dem, der var eddermame på det på dø. Ja. Jeg har skiftet væk, men jeg har 5. Ja. Jeg er klar. Det var en, de døde der. De var ikke sammen. Ja. Ja, det der. Han har holy healer. Det kan vi godt glemme. Hvad var han? Okay. Det havde jeg ikke set. Nej. Det er den, der var indført. Testen før. Okay. De er jo i hvert fald ligeglade med at chase os. Bare ham, der var ved at dø, det har nok været ham Boone, der han var ikke sammen med. Nej, han var tæt på det. Ja, og det var ham, de slog ihjel. Ja. 7 minutter på large chest. Jeg tror ikke, de går op til den. Jo, det tror jeg. Det gør de, ja. Der er lige mountain med. Der er en der. Ja, det er nogle andre. Whispering Bow. 4. 3. 1300. Men hvor er det råden, det der? Vi har den nu. Ja. Kan vi ikke slå det der flammustage? Jo. Lad os lige lead det lort der. Lad os lige gå. Lad os lead det lort. Ja, hun døde nu. Har de overgivet sig, du? Ja, Fausten er gået ind ved sådan her. Ja, ham her. Gå op ad. Tjek i ham. Yes. Yes. Ja da. Hold kæft, mand. Det havde de sgu nok ikke lige set komme. Det tror jeg ikke, du skal regne med. Det er sådan sød. Det er ham døvelsorden. Det var det ikke lige. Jeg løb efter ham. Nå, okay. Han er foran mig, så du skal mount. Jeg mounter nu. Jeg har ham. Er du fri? Ja. Nej, jeg er ikke fight med ham. Han stikker af fra mig. Sammen med hans stacker. Ja. Kom. Han er på flugt. Vi fighter. Du skal være dismounted. Ja, det er nu. Det var dårligt. Så dør vi. Nå. Kom nu! Ja. Så lad os slå ihjel. Jeg må ikke boost mere. Yes, mand. Ja, det er lækkert. Han dør. Gør han ikke det? Ham den anden, han er over. Ja, du går nord. Jeg fortsætter efter ham herovre. Jeg har brugt 3, 2, gå ned. Han healer.
Jeg faktisk har ham. Har du fået ham? Nej. What? Nej. Jamen altså, hvordan skulle jeg kunne fange ham? Han healer også ham her. Ja, det er det, jeg tror. Jeg kan ikke han er jo en dagger. Ja. Jeg får ham. Jeg er stadig ikke fight med ham herovre. Hvis du vender om og kommer ned med mig, så har vi lukket ham herinde. Okay. Han healer også ham der. Han går straight op mod dig nu. Ja. Bare på fremknæk, så er det på ham. Fucking død. Mand. Okay. De er jo dernede. Den gruppe der. Ja. Nej, de er ikke derinde, her gik. Nå. What? De skyder på dig? Ja. Hvad laver du? Jamen, jeg er der i fight jo. Fordi de skyder på mig, så jeg kan ikke mounte. Det var ikke lige helt med i planen. Væk. Er du sikker? Ja, det har en healer. Okay. Ja, jeg kan boot. Det kan jeg også. Mount. Jeg mounter. Ja, de har en healer. Okay. Jeg tror, jeg kom til at læse mig, fordi der kom en ud af. Ja, Så kom der bare lidt 3 mere, lige bagefter. Fuck. Og så var der en af dem, der nåede bare en auto-attack på mig. Ja. Fuck, man. Nå, og det var helt nok, men hold da kæft.